Og Brian, den er ikke helt god, fordi du skal vunde i luften, den hopper. Det må ikke få til at hoppe, hvis bare lige få den markeret, så vil sige, der har været virkelig god til det. Få markeret, få den spillet frem igen. Og så er bolden langt lige. Ja. Så vi falder lige tilbage, Rimor falder ned til halvbuen og hjælper, ikke? Ja. Så vi kan få en løb af Cecilie. Ja. Og hvor er det fedt at se, at I bare møder 100% ind i dag. Altså det er hver eneste duel, det er alle boldspil, vi møder 100% på i dag. Det skal bare lige gøre et par halv time mere. Ja. Kom, det er det fedeste af fejrene, at smile. Fantastisk arbejde. Ja. Vi må sidde fysisk på den, ikke? Super. Det er vist, at I er klar. Kom så, Pia! Vi er med bagved. Det er ikke samme.